Hvad så alle sammen, velkommen til en video her. I dag har vi vand, vi har vodka, og vi har en ged med. Ja, vi manglede en video, og vi havde så en halv fuld flaske vodka. Undskyld hikken. Det er lidt uprofessionelt, men det tager vi med. Men en halv flaske vodka tilbage fra en fest, som i nasset. Ja, men det vi så skal med det her vand og vodka her, det er, at vi hælder vand i 2 af vores shotsglas, og så hælder vi vodka i det sidste. Og så når jeg så drikker min 3, så skal Christian gætte, hvilken en der er vodka i. Ja, og det her det er så første afsnit af vores nye serie, der hedder Drukleje, der skal prøves. Det er godt nok ikke en original drukleje. Det ved vi godt. Den er taget, og den er set mange andre steder. Men vi tænkte, den skulle med. Også fordi, nu havde vi ligesom den her flaske vodka. Det der så skal ske nu, det er, at Christian han vender sig om, så hælder jeg vand i 2 af mine glas, og så vodka i det sidste. Og så skal Christian så se på mit ansigtsudtryk, og man kan se, om det er vodkaen. Christian er så vendt sig om nu, så vil jeg bare hælde noget vand op, og så noget vodka i et af dem. Jeg har simpelthen fået hældt op her, som I så, og nu skal jeg så drikke dem, og så skal Christian gætte, hvilken der er vodka i. Jeg begynder bare at drikke, så stille og roligt. Skål. Det var så meget svært at aflæse. Jeg ved det ikke engang. Altså, okay, jeg tror på det træer. Eller den længst over mig, tror jeg. Ja, men Christian fik simpelthen ret i, at det var den her, der var vodkaen. Så Christian har simpelthen fået 1 point nu, og så er det så Christians tur til at hælde op. Ja, så er det min tur til at hælde op. Ja, jamen så er jeg jo klar til at tage mine 3 shots. Christian var meget ens på alle. Men jeg synes, 3'eren, den så det lidt... der var også stadigvæk lidt tilbage i den, så jeg tænker, det er 3'eren, der er vodkaen. Ja, det er så forkert. Det er 2'eren, der er vodka. Så efter første runde, så fører Christian altså 1-0. Ja, og det skal lige siges derude, ikke? At det her det er nok en billig undskyldning fra vores side af, til bare at drikke os lidt sådan allerede på en hverdag. Men det tager vi med. Så fik jeg hældt op igen. I så, hvilken en der var vodka i, og hvilken der var vand i. Så jeg vil egentlig bare drikke igen. Ja, altså hvis man sådan umiddelbart ud fra dit ansigtsudtryk skulle kigge på, hvilken en man sådan tænker, der kunne være vodkaen, så tænker jeg, det vil være 1'eren. Men jeg tror også, du overspiller den lidt. Så jeg siger 3'eren. Det var simpelthen forkert, det var 2'eren, jeg hældte op i. Så jeg er stadigvæk 1-0 til Christian. Du må ikke sidde og hælde, og så kigge på. Ja, så er det simpelthen min tur igen til at drikke de her vodka shots, vandshots. Okay, det var simpelthen fuldstændig tydeligt for mig. Men inden jeg siger det rigtige svar, eller mit svar på det, så vil jeg lige huske at sige, at det er meget fedt at lave, når I er flere personer. Vi er desværre kun 2, så derfor så bliver det nok ikke så fedt. Men hvis I er sådan en 6 mand om det, så bliver det mega fedt. Vi kommer simpelthen også til at hive flere andre personer ind i den her miniserie Drukleje, der skal prøves til de kommende afsnit, fordi det generelt er spil,
som er fedest, hvis der er flere personer end bare os to. Men i dag var det bare impulsivt med vodkaflasken, og ja, det her spil kan godt spilles 2 mand. Men jeg er 100% sikker på, at det er nummer 2, fordi at Christian overspiller fuldstændig nummer 1 og nummer 3, så jeg er 100 på, at det er nummer 2, der er den rigtige. Ja, jeg må så sige, at det er 3'eren, der er den rigtige. Jeg var 100 på, at det var nummer 2. Jeg er stadig voldbar ikke. Jeg tror, vi bliver færdige med videoen i dag. Nej, det gør du bare ikke. Ja, som I lige så blev Christian åbenbart rigtig tørstig, og så tager han lidt ordentligt tør vodka. Så nu er der ikke så meget tilbage, men altså, vi tømmer den, og så stopper vi derefter. Ja, jeg drikker bare. Ja, for mig er det helt klart at se, at det er nummer 2, fordi måden Victor synger det på, I kan godt nok ikke se det fra den vinkel, I ser det fra i videoen, men fra min vinkel kan man se, at måden han synger nummer 2 på, altså det er sådan, han trækker lidt i det, han skal til at synge det, og derfor må det være nummer 2. Det var altså forkert, Christian, fordi det var nummer 1, så desværre et point til dig der. Altså jeg begynder faktisk godt stille og roligt at kunne mærke det. Jeg ved ikke med Christian, men altså, jeg kan godt mærke sådan en lille smule op i hovedet. Du begynder at snurre lidt. Og den tår der fra før, den og der siger, jeg er ved at være rigtig træt af det vodka-smag lige nu. Altså det er rigtig kras. Det er også dumt at vælge at tage så meget vodka på en gang. Ja. Igen, så vil jeg mene, det er mega tidligt, men altså, jeg ved sgu ikke lige nu. Fordi han siger lige, at han er træt af vodka-smagen. Og nummer 2, der så han rigtig presset ud, så det er mit bud nummer 2. Det er sgu rigtigt. Ja, jeg tænkte det sgu nok. Okay gutter, for lige at speede tempoet op, så har vi simpelthen valgt lige at tage en god tår hver så af vodkaen. Og så passer den med, at der er en runde tilbage. I skal selvfølgelig ikke snydes for at se at strikke den her vodka, fordi nu har vi jo ligesom sagt, at vi vil køre den ned til bunden. Og det står vi ved. Jeg tænker, du starter, fordi nu tog jeg en tår før. Jamen det er i orden. Skål derude. Kæft, tår, mand. Føj. Ja. Bare luk den. Bare luk den. Hold kæft, en svansetår. Ja, men der skal også være til... Ja, det er fint, det er fint. Altså. Jeg får lige hældt op, og så tager vi lige sidste runde. Så fik jeg simpelthen hældt op. Sidste runde nu. Skål derude. Ja, for mig der er det meget tydeligt. Det er vigtigt at sige, at der står 1-1 sidste runde afgørende. Jeg ved vi må have en straf til næste episode. Ja. Med, altså sådan, for hver episode, så skal vi have fundet en straf med, at taberen for den sidste episode skal gøre et eller andet i næste episode. Ja. Men for mig at se, er det helt klart 3'eren, der er vodka. Ja, det er også rigtigt. Den er ved at blive græs nu, så jeg kunne simpelthen ikke holde den tilbage der. Og i den her runde her, der går jeg simpelthen bare ud og pisse, fordi jeg skal simpelthen sådan pisse for de her vodka her. Så Christian kan lige holde op, mens jeg vil pisse. Okay gutter, Victor er simpelthen ude at pisse, og der står 2-1 til mig, så jeg tænker lige, vi laver en lille snyder. Det der vodka, det er simpelthen for klamt at drikke i længden. Jeg tænker, vi starter omvendt nu her. Okay. Det går sæt langsomt i forhold til det vodka, der kommer med der, synes jeg. Skal det hele med jo. Skål gutter.
Okay, 3'eren der røg meget hurtigere ned, end de 2 andre gjorde. Så jeg tænker næsten kun, det kan være 3'eren. Ja, det var det så ikke. Det var, nummer 1 herovre i højre side. Vi kørte den lige omvendt, den her rundt, men altså, ja, det betyder så en sejr til mig. Og det betyder, at vi skal have fundet på en straf til dig. Det burde vi egentlig have fundet på inden det her afsnit, kan jeg se, fordi nu gider han jo sikkert ikke have en fælles straf næste afsnit, men det ser vi på. Jeg skal nok prøve at få trumfet noget fedt igennem. Ja, vi skal nok finde på, at det er fedt. Så vi skal sgu ikke snydes for en god straf derude i hvert fald. jeg tænker egentlig bare, at vi lukker den af her. Jeg begynder at kunne mærke... Jeg skal lige ind og ligge lidt i hvert fald. Ja, det der vodka der... Ellers skal vi videre i byen, hvem ved? Altså... Den er godt nok lukket, og pas på jer selv. Ja, corona afstander det hele, men vi finder en partybus. Vi skal nok finde på et eller andet, vi skal nok i byen. Jamen gutter, så ses vi jo i næste episode, og ikke mindst i næste afsnit af Drukleje, der skal prøves. Vi håber egentlig bare, at I vil hygge så godt som muligt derude indtil da. Vi ses. Hej hej.